femte scoring i sæsonen. Det er virkelig også en mand, der er blomstret op under Peter Sørensen i efteråret. I feltet. Jakob Thomasen har også vist det et par gange, han kan sparke ud fra her. Ser det ud, som om han bliver væltet, eller i hvert fald støder sammen. Tredt Latze kan ikke komme forbi Kenneth Emil Petersen. Nu bliver der virkelig plads at spille på for begge hold. Aggressiv offensiv, den slot. Slot ligger sig i mellemrummet her. August kan altså også blive på bags. Kreko løber lige ind i en dørmand her i Moro. Til at blive om et nederlag overhovedet til Silkeborg, der har fået etableret et godt pres. Og Moro har fået styr på tingene og styr på et mål! 1-0! Det bliver sendt afsted, ikke offside på Kadri, der gerne vil skære ind i feltet. Stadig Kadri. Moro kommer godt tilbage. Silkeborg, som også starter med at spille de to første kampe i Superligaen her på Jysk Park. PV mod Leutom. Tilbaks til Moro! Naturligtvis viktigare här och nu. Aoi. Moro! Juri vælter skridt lidt Latze. Jeg tror, at Dagbjerg Bukart vælger at køre fordelen lige med Silkeborg på bold. Hold da op. Og lys. Ja. Ja. Det er jo frem. Og Silkeborg, der tager fat i spillet. Afslutning Moro, der kniber sig for.